Hvad hedder det? Hvis du har købt en ny bil, for eksempel sådan en BMW her, og bare tænker, det er sgu ikke lige mig, så kan du vælge at få klippet den i stykker. Og den maskine, der gør det, den skal jeg ind og se på nu. Så prøv at følge med. Hej Claus. Hej Rune. Velkommen til. Tak skal du have. Og du har fundet maskinen frem? Ja, et lille stykke legetøj her. Altså umiddelbart så vil jeg tænke, at det her det var en gravko. Den er bare, hvis du lige kigger over bagved dig, så er der monteret en saks i stedet for en skovl. Jeg har aldrig set sådan en før, det kan jeg lige så godt sige. Der er heller ikke ret mange af dem i Danmark. Altså, prøv lige at komme med. Det ligner jo en kæmpe stor, altså sådan, knivtang. Den klipper jern, ligesom en papirsaks. Der klipper den bare jern. Min far havde i sin værktøjskasse sådan en lille pladesaks eller bidetang. Det her det er bare sådan en gange mange. Ja. Og hvor hårdt klemmer sådan en? Den klemmer med 1250 tons. Så man skal ikke have arme og ben for tæt på. Så det svarer til, at der kan stå 2.000, lige godt 2.500 køer ovenpå hinanden. Det er mange. Det er mange. Det gør ondt, hvis man får sine fingre derind, kan jeg lige sige. Vi skal til at klippe busser. Så vi skal klippe den bus der? Ja. Ned i sådan nogle små meter gange meter stykker. Det gider jeg godt, kan jeg sige. Det er super i orden. Sidder du godt? Ja, man sidder super godt, og der er luftaffjedring og det hele. Ja, og radio og aircondition og det hele. Ej, nu synes jeg, du blærer dig. Men Claus, ikke så meget snak. Lad os komme i gang med den der bus, inden du skal hjem i dag. Den skal simpelthen bare klippes i stykker. Så får den gas. Og så trækker du bare lidt i nogle håndtag, så finder du lige hurtigt ud af, hvad den gør. Prøv bare at trække. Okay, ja. Der lukker man. Og drejer. Helt klart. Og holder frem, og så kører saksen frem. Så kører vi. Lad os få klippet noget bus. Okay. Ej, det er jo en vild maskine. Ja, for pokker. Wow. Hvis du lige drejer saksen, så kan du klippe bagenden. Det er altså ret sjovt, det her. Se, der er ikke meget bus tilbage, når du lige har øvet dig lidt. Det bliver du helt god til. Det synes jeg faktisk også. Smider lige herover. Ja. Det er sådan lidt det, man ikke måtte få lov til, da man var dreng, og ødelægge ting. Det er rigtigt. Ja. Den er rimelig kraftig, ikke? Hvor mange heste har den? Den har lige omkring 400. Det kan man godt mærke, altså. Det er jo fuldstændig ligesom at klippe i papir. Hvorfor klipper man overhovedet de her busser i stykker? De er blevet for gamle. Deres motorsystemer og sådan noget er forældet, så derfor bliver de skrottet. Jeg håber altså, at den er blevet tømt for børn og gamle damer, den bus. Ja, jeg tror ikke, den er det. Det satser på. Jeg har ikke hørt nogen endnu. Nej, nu er jeg bange for, at jeg er fat i noget af tungen. Hold da op. Den kan løfte, hvis man tager fat om noget, så kan den løfte 7 tons, selvom den har saksen på, der vejer 12. Hold da. Ja, det er en vild maskine. Det skal jeg med lov for. Nå, der er et dæk. Hvor skal du hen, Claus? Claus? Nå, han skulle nok bare tisse. Hvad? Hvad skete der? Hvad skete der, Claus? Eksploderede det? Har jeg ikke sagt det til dig? Nej, det har du ikke fået sagt til mig. Nej, det glemte jeg vist. Hold kæft, men jeg kunne mærke det hele i brystkassen. Der er kræfter bag. Var det derfor, du smuttede? Ah, det var derfor, jeg smuttede. Ej, for delen, jeg fik et chok. Jamen, du har ikke tisse på en sæde, vel? Nej, det er ikke mig, der tisser, Claus. Det er dig, der tisser. Så må du gerne holde fri for i dag. Jeg synes, jeg har fået klippet nok bus. Prøv lige at se. Ah, det ser godt ud. Det vil sige, at jeg godt ringe efter dig en anden dag. Det kan du sagtens da. Det var dejligt. Det var eddermame fedt at få lov til at klippe den bus i stykker. Ja. Prøv at se der.
Det er sgu da et godt stykke arbejde, hva'? Og du er blevet forbustet det hele. Jamen, det var det dæk, da det eksploderede. Jeg fik fandme sådan en chok. Det var noget brag, hva'? Det var også derfor, jeg ikke gad sidde der. Fordi du vidste det godt, jeg har regnet det ud. Men så har du også lært det. Fint nok, Claus. Men det kunne jeg nemt holde til. Det var dejligt. Jeg ringer bare næste gang. Det er i orden. Tak for hjælpen. Tak for det, og tak fordi jeg må prøve den. Det er altid velkommen. Men jeg skal lige høre, hvad koster den? Det koster 3,5 millioner. Nej, ikke mere. Nej. Så Det er jo genialt, hvis man har et eller andet, man lige skal have klippet i stykker. Ja, at klippe noget træ hjemme i haven, eller... Eller en bil, eller et eller andet, man ikke gider have længere. Ja. Eller en bus. Eller en bus, eller... Men det var sjovt. Det var faktisk rigtig sjovt. Det er rigtig godt. Håber, du hygger dig. Tak for i dag. Selv tak. Vi ses. Det gør vi. Skrotsaksen, det er en ordentlig krabat. Den har hele 500 hestekræfter, og den klipper med en kraft på 7 ton. Og så koster den kun 3,5 millioner. Det var helt vildt fedt at få lov til bare at smadre løs, uden at der var nogen, der blev sure. Skrotsaksen, den får 4 møtrikker.